er sommeren. Jeg hedder Birk, mand. Jeg har fået lov til at lave en fodboldskole for de der små børn, der fucking ikke laver en skid, mand. Små svin. Jeg har jo selv spillet fodbold nærmest hele mit liv, ikke også? De sportslige gener, dem har jeg nok fået fra min far, ikke? Min far, han var jo utrolig god til det der bob. Så det er jo derfor, ikke? Det kan I godt se. Nå, men det er vel også på tide at møde de små sataner der. Hey, hvad så, unger? Er I klar til noget fodbold, mand? Skide godt. Vi starter. Hvad fanden laver du? Så Ronny, ikke? Jeg går på kostskole i Ishøj. Og jeg har jo egentlig aldrig synes, at fodbold det var totalt favoritspil, vel? Jeg er nok mere til det der computerspil. Jeg spiller meget det der computerspil, der hedder YoBaune. Jeg kan også tegne på det her, hvis det er. Så det er jo egentlig heller ikke mig, der har meldt mig til det her, vel? Det er mest min mor, der siger, at jeg ryger for meget fedt med vennerne derhjemme og sådan noget der, så ikke? Hun synes, jeg godt kunne lægge røven. Så det er jo klart, at jeg er lidt skuffet i det. Så, men jeg synes, vi skal lære vores navne her inden træning. Og det gør vi ved at kaste den her bold, mens vi siger vores navne. Jeg kan starte. Jeg hedder Birk. Og så går vi over og træner, dreng. Kom nu op for fanden, mand, dit svans. Far, mor og lille søster, ikke? At jeg har en stor fordel her i fodbolden i forhold til Ronny, fordi lige siden jeg var 2 år, så har jeg gået til sin krogsvømning. Så det er noget, jeg kan det med sport. Ja, så her for nylig, der er jeg så begyndt til skak, så hjernen er i år. Mine forældre siger faktisk, at jeg er en lille Kasparov. Vi bare starter med at tage 1-15 omgang derovre, mand. Så skal vi også i gang med træningen. Ja, kom nu for helvede, mand!